Ja, vi har haft om angst, hvor vi har læst 2 digte. Et af Emil Aarestrup og et af H.C. Andersen. Og nu vil vi først lige læse begge digte op. Det første det er fra Emil Aarestrup, eller af Emil Aarestrup, og det hedder Angst. Og det starter med, hold fast dig omkring mig med dine runde arme. Hold fast, imens dit hjerte endnu har blod og varme. Om lidt så er vi skilt ad som bærene på hækken. Om lidt er vi forsvundne som boblerne i bækken. Yes, og så har vi et digt af H.C. Andersen, som hedder Jeg har angst som aldrig før, og det vil jeg nu læse op. Jeg har en angst som aldrig før, som stod jeg foran dødens dør. Jeg måtte ind og styrte ned i mørke og ensomhed. Jeg drives frem med stormens hast. O Herre, Herre, hold mig fast. Alt ondt i mig, det kom fra mig. Hvad godt jeg gjorde, kom fra dig. De andres skyld jeg nok opskrev, men ej mit eget skyldnerbrev. Hvor har jeg for mig selv hver dag besmykket godt min egen sag. Jeg træder skal af dødens hæl, først der sig løfte kan min sjæl. Læg fader hvor som duens blad, mig på min tunge og gør mig glad. Har jeg ej Gud, hvad har jeg da, når hele verden falder fra? Ja, så vi kom ind på nogle ligheder og forskelle i begge de her digte. Hvor man kan se, at Gud rigtig meget optræder i H.C. Andersens digt, hvor det mere er kvinden, de bløde former, de runde arme her, hvor det mere er det, som er sådan centrum i digtet. Og så er angsten meget mere tydelig i H.C. Andersens digt, hvor det er lidt mere bag linjerne i Aarestrups digt. Altså angsten er meget kraftig, eller fremtræder meget kraftigt i digtet af H.C. Andersen. Ja. Nogle ligheder det er også, at de begge to er præget rigtig meget af romantismen. Og det ser man blandt andet i det her med, at det er interessante, hvor man også godt kan mærke, at de begge to i hvert fald er skrevet i den her mere lyriske tid. Men der er så forskellen, det er jo så, at altså under det interessante, altså døden fremtræder meget i H.C. Andersen, og hvor seksualiteten er meget mere frembrusende i Emil Aarestrups digt. Men begge har det med dæmoni også. Ja. Og det med den indre dæmon, sådan inde i sig selv. Ja. Sådan. Ja, det med splittelse og skyggesiden, altså som skal bearbejdes. Ja. Ja. Man kan også godt sige, at de begge to på en måde så præget det der memento mori, husk du skal dø. Fordi at i angst af Emil Aarestrup, der kan man godt mærke det med, at så rådner bærene på hækken og falder ned og dør ligesom ikke. Og så kan man også godt se det lidt i det der med, at boblerne i bækken er væk. Altså det hele det forsvinder, og livet det falder fra. Altså der er ikke noget liv mere. Det kan man i hvert fald godt mærke der i sidste strofe. Og så er der det med altså dualismen, det guddommelige, det optræder meget især i H.C. Andersens digt, og dualisme, altså det med himmel og jord, altså det er et meget gennemgående tema i selve digtet. Ja. Og dobbeltgængermotivet, fremtræder også. Dualisme. Ja, altså, ja. Men der er også meget det der med, i hvert fald i Emil Aarestrup, også det der, som jeg kom lidt ind på, det der med kvinden bliver repræsenteret. Der kan man også godt mærke lidt, som altså Emil Aarestrup også er kendt for at have de der erotiske digte, som også er meget præget af det her med sex og lidenskab og alt det her. Det kan man altså også godt mærke går lidt i hånd med det her med, som, altså der er også lidt det der med død, men det er rigtig meget det der med det erotiske, og det her med, at altså med lidt et samleje. Det virker lidt som om man beskriver et samleje, men alligevel så er der også undertoner det der med, at man skal dø, og at der er noget, der kommer tæt på, og sådan noget. Men ja. Ja, så kan man jo også bare mærke generelt, at digtene, de er altså præget af romantismen. Altså det der med, at man ligesom er gået fra, at mennesker blev opfattet som et rent fornuftsvæsen, altså i oplysningstidens altså rationalisme, altså til at have fokus på det indre i mennesket, altså for eksempel følelser og de dårlige sider i mennesket. Sådan mere psykisk, ikke? Ja. Ja, det. Ja. Tak, hej hej.